Jo alle sammen, det har man her, og i dag så skal vi have gaming podcast igen, og den her gang har jeg Mr. Elite.dk, a.k.a. Kevin. Sig hej, Kevin. Hej, ja, ja, hej, hej, hvordan går det? Det går fint. Ja, det går godt. Hvad var det? Jo, så det første spørgsmål, det er, hvem er du egentlig, og hvad for nogle type video laver du? Som du sagde, Kevin, og jeg har en kanal, der hedder Mr. Elite.dk. På den kanal laver jeg sådan gameplay-videoer af videospillere og let's plays, og bare sådan lidt random ting med sådan hele taget videospillere at gøre. Sådan, hvis det er bare mig helt taget, så i min fritid der, altså udover at spille, så læser jeg bøger og ser film, og selvfølgelig også ved at uddanne mig på skole, så det er vel alt, hvad jeg kan sige om mig. Så, ja. Jamen, det lyder da interessant. Jeg tænker så, hvis man må spørge, hvad for en uddannelse du er i gang med at uddanne dig til? Altså, lige nu er det jo bare grunduddannelsen, altså 10. klasse. Fordi at den... Jeg gik godt nok i 10. klasse, men jeg stoppede halvvejs, fordi jeg ikke følte, jeg lærte noget på det tidspunkt på den skole, jeg gik på, hvilket jeg heller ikke gjorde, vil jeg lige sige. Så valgte jeg at tage 10 om, og så lige få den helt ordentligt igennem. Og så bagefter er målet at gå hen til HF, og så senere hen på universitetet, og få uddannet mig som en advokat, så... Okay, meget læseværk. Ja, det lyder ret interessant faktisk. Så jeg tænker så på, når nu du har spillet så mange spil, og at du har sådan en stor interesse for at spille spil, har du så et yndlingsspil sådan generelt? Altså, jeg vil nok sige, at mit yndlingsspil er nok Mass Effect 2. Grunden til det er jo universet og historien. Jeg er vild med de ting. Når det kommer til spil, så er det nok det mest relevante for mig. Det er, at universet føles levende, og så er der en god historie, som jeg der gør, så jeg gider fortsætte i selve ja, historien selvfølgelig. Men jeg synes, der er mange rigtig gode spil. Altså, for eksempel Skyrim, bare et kæmpe univers også der, så man bare gider udforske det hele. Men jeg vil nok sige, at Mass Effect 2, det er nok min yndlings. Okay, nice nok. Så tænker jeg også på, at er du så også sådan en type, som godt kan lide science fiction-agtige spil, eller space ude i rummet spil, eller sådan noget der? Jeg vil nok sige, ja, science fiction, faktisk helt taget rollespil, er jeg vild med. Historie og univers, jeg er vild med de ting jo, selvfølgelig. Og jeg synes, science fiction, det er utrolig interessant, og ja, jeg synes, der er mange ting, man faktisk kan lære fra sådan nogle universer, altså science fiction og det, som vi også har lært indtil videre. Ligesom Star Trek, for eksempel, hvor vi lærte, hvor nogen de faktisk fik idé med telefonen der, mobiltelefonen fra, hvad hedder det nu, Star Trek, hvilket jeg faktisk lærte senere hen, som jeg synes faktisk er rimelig sejt. Men jeg synes helt taget bare alt, rollespil, science fiction, så videre, det er noget, jeg finder meget interessant. Jeg kan godt lide, at nogen de har skabt et univers for bunden af, lavet væsener, som har en baggrund og byer, som har en lang historie i det her univers. Så det er sådan nogle ting, jeg finder interessant. Ja, okay. Det er ret sjovt, faktisk. Så kommer jeg også i tanke om, der er også for eksempel tabletop-spil, for eksempel, hvis du kender til dem, hvor at man spiller bræt, eller ikke brætspil, men noget, der hedder pen and paper, RPG og sådan noget der. Den kender du jo vel godt til, tænker jeg så. Ja, jeg har en ven, hvor jeg har spillet lidt pen og papir med. En, der hedder Mike. Vi spillede noget, hvad fint hedder. Det var noget med nogle vampyrer. Jeg glemmer altid, hvad det hedder. I hvert fald, så er det også et dybt univers, man får der, og så er det meget sjovt, hvor en person, han skaber ligesom eventyr, man kommer ud for. Så jeg har prøvet pind og papir i hvert fald, men jeg ved ikke med de andre. Nej, okay. Men der er for eksempel, hvad nu det hedder, Smølken. Du ved ikke, om du kender til ham? Nej. Han er en YouTuber, som laver League of Legends-videoer, men han er også ekstremt interesseret i brætspil generelt også. Okay. Så det kunne i hvert fald være, at du kunne tjekke ham ud. Det var sådan... Det gider jeg da gerne. Ja, i hvert fald. Han virker i hvert fald rimelig interesseret i brætspil. Han laver livestream også nogle gange med brætspil. Hvad hedder spil? Hvad hedder det? Ja. Ja. Men det kunne i hvert fald være, at du kunne tjekke ham ud. Jamen, det vil jeg. Ja. Men hvis vi skal hoppe videre til næste spørgsmål, så er det jo... hvilke YouTubere ser du generelt? Og nu tænker jeg så bare, ikke danskere, men også bare generelt. Se. Bare generelt? Ja. Lad mig se. Altså dem, som jeg nok siger, altså amerikanske og engelske YouTuber, dem jeg følger mest, det er nok en, der hedder Peanut Butter Gamer. Og så er der også, hvad hedder nu, John Tron, mener han hedder. Ja, det gør han. Og så, hvad fanden hedder han nu? Der er en del navn, jeg lige tiden glemmer, det kan være, jeg lige kan hurtigt opdage, hvad de hedder. I hvert fald, John Tron er vild med af hans små sketch, hvor han laver om nogle forskellige spil, og forklarer, hvad han synes om det, og forklarer, hvad han ikke synes om det, og faktisk gør det meget underholdende også.
Og selvfølgelig PewDiePie Gamer er ligesom den samme grund, fordi jeg godt lide de her skits som videospil, og han har også en Let's Play-kanal, som jeg mener bare hedder PBG Gaming, hvis jeg husker rigtigt. I hvert fald det er de store, jeg kan huske lige nu. Så har jeg også en, der hedder Matthew Centaur, eller sådan noget den stil. Han laver også sådan nogle top 10-lister om nogle forskellige emner. Nogle gange kan det være om universet, nogle forskellige ting, man ikke har hørt om før, nogle mærkelige ting, og ja, det er ligesom bare lige de tre, jeg kan huske på toppen af hovedet lige her nu. Ja. Og hvis det danske, hvad hedder det, danske YouTuber, så er det jo selvfølgelig en af mine venner, der hedder Gaming med Blank... Nej, ikke Gaming med Blankholm, mere Gaming med Kasper hedder han jo nu. Jeg tror endda, du har endda haft ham med i det her. Jamen, det har jeg. Og så følger jeg også Brian fra Danmark. Og Robin Samse, mener jeg, han hedder. Ja, Robin Samse. Og ham og hende, selvfølgelig. Altså, hans kæreste. Ja. Ham og hende. Lad mig se. Jeg tror lige, det er dem, jeg kan huske på toppen af hovedet, men der er flere, jeg følger. Ja, men hvilket minder mig om, faktisk. Fordi, kender du til en YouTuber, som også hedder 14 Kilbil 14? Eller Chris hedder han, kalder han sig selv. Nej. Det er også en YouTuber, som faktisk mere eller mindre laver gameplay-videoer, hvor han også konstant, sådan literally, konstant uploader gameplay-videoer hele tiden. Ligesom du også gør jo, og det, ham synes jeg i hvert fald også minder meget om dig som okay. YouTuber i hvert fald. Han laver også i hvert fald de der type gameplay-videoer, hvor han bare konstant uploader hele tiden, fordi han synes det er sjovt, og han kommenterer over dem og sådan noget. Så i hvert fald, det var i hvert fald måske noget, du kunne være interesseret i at tjekke ham ud også i hvert fald. Det vil jeg i hvert fald også. Ja. Yeah. Men ja, jeg tænker så på, jeg tænker, nu har jeg jo fortalt dig lidt omkring Splay og Maze før jo, inden det her, så jeg tænker på, hvad er det egentlig, din holdning til Splay og Maze er, hvad synes du om den? Altså, jeg synes, det er en god idé, at man ligesom gør sådan en samarbejde med de store YouTubere, for at bringe underholdning så meget frem som muligt, så det synes jeg i hvert fald, at det er en fed idé. Så jeg har ikke sådan rigtig en anden mening om det indtil videre. Jeg har jo ikke rigtig tjekket det ud endnu, hvilket jeg bør gøre snart. Det var først, da du fortalte mig om det, jeg ligesom rigtig har hørt om det. Jeg har i hvert fald hørt nogle rygter om det før, men ikke rigtig det store, før du fortalte mig direkte. Nej, okay. Men jeg tænker nemlig også på, har du så overvejet, eller er du allerede en del af en partnerselskab så? Jeg er ikke en del af et partnerselskab, altså udover selvfølgelig direkte til YouTube. Ellers så er jeg bare en lonely wolf. Nå, ja. Men altså, jeg synes, det kan have fordel med at have sådan en partnerselskab, og jeg ved ikke, personligt selv, så gider jeg jo nok ikke, fordi jeg føler så, at det måske vil være et tvang for mig at skulle lave videoer, og jeg gider bare ikke have den ting ved siden af mig. Jeg ved godt, det ikke er et tvang, men personligt selv vil jeg bare føle, at jeg er nødt til at lave videoer for at hjælpe selskabet. Og det er ikke rigtig noget, jeg har lyst til, når jeg er på YouTube. Netop sådan en holdning har jeg nemlig også, fordi at jeg vil gerne vil lave YouTube-videoer, fordi jeg synes, det er sjovt, men ikke fordi, at jeg kun vil tjene penge på det. Mm. Og det vil måske være lidt sådan kedeligt i længden at lave YouTube-videoer, kun fordi man vil tjene penge på det. Det synes jeg måske lidt irriterende. Men for eksempel, det som Splay og Maze gør også, det er, at det får dem til at blive lidt mere, eller få flere ressourcer til at kunne lave bedre videoer, faktisk. Mm. Og jeg tror, jeg ved ikke, om det passer også, men jeg tror også, de får penge for det jo. Altså, ud over det, selvfølgelig. Det gør det jo nok. Det skal ikke under mig. Nej, netop. Men det kunne i hvert fald være interessant også at se flere YouTuber måske være en del af Splay og Maze, men på den anden side, så kan jeg godt lide også folk som dig, som også bare gerne vil lave YouTube-videoer, fordi du synes, det er sjovt. Og ja, jeg må indrømme, at jeg synes generelt også, at dem, som har, hvad skal man kalde det, potentialet til at blive store YouTuber, de kan jo bare ligesom gå hen til Splay og Maze og så blive større på den måde. Men jeg synes også, at det er fedt nok, at vi har nogle, hvad skal man kalde dem, underground eller underdog YouTubers, hvor man også hvor man også bare laver underholdning, fordi man synes, det er sjovt. Ja, altså, jeg synes også på den samme måde, altså man skal bare gøre det, fordi man synes, det er sjovt. Jeg håber ikke nogen, som hopper med det her, altså Splay og Maze, ikke? Eller, altså, jeg håber ikke nogen, der hopper med det bare for at tjene penge, fordi det synes jeg er
nok nederen for min synspunkt, fordi at jeg føler, at YouTube det er en hobby. Det er noget, man skal synes, der er sjovt og underholdende, og det er noget, man skal kunne, eller gide at gøre. Og jeg ved, der er mange folk, der hopper ind i YouTube bare for at tjene penge eller for at blive berømte. Og det synes jeg er ærgerligt, når folk de tænker på den måde, når de gider lave YouTube-videoer. Jeg føler bare, at man skal lave YouTube-videoer, fordi man synes, det er sjovt, og fordi man gerne gider prøve det, altså hvis det er første gang, og man bare gider opleve det. Så det er ligesom mine holdninger til, når man laver YouTube-videoer, det er, at man bare skal have det underholdende og have det sjovt som muligt. Ja, okay. Jamen, det synes jeg nemlig også, fordi at dengang jeg lavede YouTube-videoer, så var det jo også, at jeg lavede det, fordi jeg synes, det var sjovt, men nu begynder det også at blive sådan mere, nu vil man gerne bare tjene penge på det snart jo. Men Jamen, det er jo, der er jo ikke noget galt med, at man gerne gider tjene penge på det. Det synes jeg er helt i orden. Ja. Man skal bare stadig gøre det, fordi man synes, det er sjovt. Altså, hvis du kan følge mig. Jamen, helt sikkert. Det kan jeg nemlig. Det er fordi, det minder mig også om, nu ved jeg ikke, om man skal sige det på den her måde, men det er om de gode gamle dage i YouTube. Der var det jo sådan netop, at da jeg lavede dem, så var det jo fordi, at jeg gerne ville have ligesom fremhævet folk, og fordi at jeg synes, det var interessant alle sammen. Både blogger og gameplayer og sådan noget der. Men nu er det sådan, det føles som om, at der er så en stor community nu på YouTube, at dem, som havde været de der underground og underdog YouTubers, det bliver ligesom lidt overset nu. Mm. Sådan var det ikke før. Sådan, før i tiden, der var det sådan mere, hey, skal vi ikke være sammen og lave videoer sammen? Jo, det kan vi godt. Men nu er det sådan mere, som om, sådan føler jeg det i hvert fald, at dem, der er mest player mest, det er sådan lidt mere VIP-agtig. Ja, det er lidt for dem selv, VIP-agtig status. Jeg ved ikke, om man skal sammenligne, men sådan føler jeg det i hvert fald. Altså, nu kender jeg jo ikke den person, men jeg tror, det er hele tiden sådan, det plejer at udvikle sig, når det kommer til sådan communities. Når det vokser for stort, så er der nogen, som bliver lidt overglade for sig selv, som gerne vil holde sig til sin lille klan med, at de skal have en vis antal subscriber, få givet at lave video med dem, og de skal hele taget bare kun samarbejde med nogen, som er større end dem selv, eller nogen, der er en samme niveau som dem selv. Hvilket jeg synes er ærgerligt, at det er sådan, det foregår. Men det er jo bare min mening. Jeg ved jo ikke, hvordan Spare Maze foregår. Det kan være, at de gør det med at bare finde nogle folk, de synes, der er rigtig gode, og så samarbejde dem sammen med dem. Det ved jeg så ikke. Jamen netop, altså jeg er helt enig. Jeg har også stor respekt til dem, som er Maze, er i Maze's Play. Altså det er jo ikke nogen hater-video, det her. Det er jo bare... Det er bare vores holdninger altså, jo. Ja, ja. Altså, jeg tror, de er jo gode, siden de bliver så store, ja, det er jo klart. Og de skal jo selvfølgelig man skal jo selvfølgelig se op til dem, som har gjort det så godt, og blive ved med at levere godt indhold. Jeg håber bare ikke, at de måske bare lukker andre ude, fordi at de er mindre, og ikke fordi, at niveauet ikke er op på deres, altså med, at de laver lige så gode videoer, for eksempel. Ja, netop. Sådan har jeg det nemlig også. Men jeg håber i hvert fald, at det kun går fremad herfra jo. Mm. Så. Ja, helt klart. Men jeg tænkte på, om du havde nogle sidste ord, eller et eller andet, du ville kommentere på? Jeg ved ikke rigtigt, hvad det skulle være. Altså, hvis det er sådan med YouTuber. Jeg kender også rigtig mange andre gode YouTuber, som heller ikke er så store. Jeg ved, der er en, der hedder Vasir Gaming. Han er faktisk rimelig stor efterhånden. Jeg mener, han er på 4-5.000. Det er en, jeg... En commentator og YouTuber, som lavede Call of Duty, i hvert fald på en periode, dengang jeg følte ham. Han var god. Ved jeg også, der Syredrengen, de er også rigtig gode YouTuber. Det er så en nu, førhen var det jo to, men de er så gået ned på en, og så er der også en anden person, som jeg også snakker rimelig meget med, som hedder... hvad hedder han nu? Ja, nu er jeg sgu ikke god til navnet. Jamen, det er fint nok. Men uanset hvad i hvert fald, så er det, at alle kanalerne, som vi har snakket om op til nu, dem kommer ned i beskrivelsen, så kan de i hvert fald tjekke. Du får arbejde. Ja, nej, det skal jeg nok klare hurtigt med. Jeg kender rigtig mange, så... Men jo, okay. Jeg skal nok finde dem alle sammen og lægge ned i beskrivelsen i hvert fald, så... Jeg er imponeret. Ja, så god er man. Ja, det er fandme evner. Men det var i hvert fald det. Og hvis du ikke har mere at kommentere på, så vil jeg i hvert fald sige rigtig mange tak, fordi du var med til den her gaming podcast. Jamen, det var da meget hyggeligt. Ja. Og har du umiddelbart kommentarer til den her podcast, hvad du synes om det, eller et eller andet, du synes, der skulle blive forbedret, eller et eller andet? Jeg synes, det er en god idé. Det er ligesom det eneste, jeg kan sige. Altså, ja. det er godt efter min mening. Jeg synes, det er underholdende at være med, og det er også underholdende at se det. Så jeg har ikke nogen problemer. Ja, netop. Og til jer derude, som ser den her video, så kan I jo sagtens lægge en kommentar i kommentarsektionen, hvis I vil være med
til den her podcast. Fordi jeg vil gerne have, at, at have så mange folk med som muligt, som også er, som har noget at byde på, i hvert fald på YouTube. Og det synes jeg i hvert fald, Kevin og alle de andre, vi har snakket omkring, de gør i hvert fald. Så jeg håber i hvert fald, I også vil være med til den her. Ellers så vil jeg i hvert fald sige rigtig mange tak, fordi I har set med alle sammen derude. Og ja, vi ses det næste gang. Husk at abonnere til ham. Ja, og også abonnere til Kevin, ja. Helt klart. Og alle de andre, vi har snakket om i hvert fald. Ja, og selvfølgelig den her kanal. Helt sikkert. Ellers kommer vi efter jer. Vi kommer efter jer, og så vi ved, hvor I bor. Vi ved, hvor I bor. Alle sammen, hver en. Yeah. Vi kigger gennem skærmen lige nu. Men i hvert fald, pys, vi ses. Hygge. Hvis I vil se i mere, så husk at abonnere, og håber, at I vil dele denne video. Pys!